Velkommen til eMoms. I denne her video vil vi gennemgå kunder og fakturer, og hvordan man foretager en fakturering. Når man går ind i det og kommer ind i eMoms og trykker på kunder, kan man se en liste over alle de kunder, der ligger. Trykker man på fakturer, kommer man ind på fakturaskabelonen, hvor man igen også kan se en oversigt over fakturer og har mulighed for at oprette en faktura. Igen, man trykker opret faktura. Man kan enten vælge mellem den liste af kunder, der er, eller man kan oprette en helt ny kunde, og det vil vi gøre her. Test kunde 2, og igen man kan indtaste lige så mange oplysninger, man har lyst. Igen, man kan indtaste et CVR-nummer, men det er ikke et krav. Der kan tastes en adresse, et postnummer, og alt herinde kan efterfølgende så gemmes. Så trykker man på opret kunde, og kunden er nu oprettet. Herefter står man stadig på fakturen, hvor man kan indtaste de forskellige oplysninger. Når man skal tilføje en fakturalinje på en faktura, opereres der med varegrupper og varer. Vil man oprette en varegruppe, så skal man huske, at man skal gå over på lager-tabben. Over på lager-tabben, der kan man trykke opret en varegruppe. Varegruppen her kunne vi så kalde varegruppe 2. Så opretter man varegruppen, og så kan man oprette en ny vare, som vi kunne kalde test vare 2 og give en pris på 2.000 kroner. Og igen, man skal så knytte den til varegruppe 2. Nu ligger testvare 2 under varegruppe 2, og så trykker man opret vare. Når man så går ind på fakturen, så kan der så igen trykkes opret faktura. Den her gang er testkunde 2 oprettet, og der kan tastes et ordrenummer eller en note herinde, og under varegruppen kan man så vælge den nye varegruppe 2, og under den vil der så ligge den vare, der er tilføjet. Igen, man kan trykke plusset, og så kan man oprette en ny vare. Alle linjer, man lægger på en vare, kan bogføres på forskellige konti, og der vises alle de salgskonti, man har oprettet. Når det så er gjort, så når man har lagt det ind, og der kan eventuelt lægges en rabat, siger man tilføj fakturalinje. Så er der oprettet en fakturalinje, og man kan trykke opret faktura. Hermed er fakturen oprettet, og man kan se det hernede. Så kan man hente den som pdf, eventuelt gemme den, og der er nogle forskellige muligheder. Man kan også slette den, eller man kan gemme ændringer, eller man kan bogføre den som sendt. Der står så, at den så vil blive bogført i den måned, man står i, og til det trykker man så OK. Herefter er der så mulighed for, at man kan trykke send via e-mail, eller hent som pdf. Så kan man sende det via en e-mail. Igen hernede under kan man bogføre en betaling, hvis man har modtaget betaling fra sin faktura. En anden ting, jeg lige vil vise, det er, hvordan man opretter en rykker, eller foretager en rykker på det her. Igen vil jeg hurtigt oprette en faktura. Det, der er vigtigt for at kunne se det, det er, at der skal være en forfaldsstatus, som ligger før dagsdato. Og derfor vil jeg lægge den ind, så vi kan se forfaldsdato. Det var for nogle dage siden. Igen lægger den her på en varegruppe. Taster en demovare. Og tilføjer fakturalinje. Vi skal altid huske at vælge en konto. Tilføjer fakturalinjen her. Og vi opretter en faktura, som altså er forfalden på nuværende tidspunkt. Nu går vi ind og bogfører den som sendt, og vi får en advarsel for at fortælle, at den nu bliver bogført i den pågældende måned. Og nu vil vi altså have en faktura, som er forfalden. Det ser vi, hvis man trykker på fakturen
så kan man nu se, at der er en forfaldsdato her, som er før den dato. Godt. Går man så ind på den kunde, som har en forfalden saldo, så kan vi nu se på testkunde 2, der er et forfalden beløb, og så kommer der den her knap til syne, hvor der står opret en rykker. Når man så trykker på opret rykker, så går den ind og viser rykkerinfo, og der står noget besked til kunden om, hvad der mangler på rykkeren. Og igen, der er et rykkergebyr på. Det kan man trykke her på den knap, der er herovre, og redigere, så beløbet bliver ændret. Så kan man igen trykke save. Og herefter trykker man opret rykker. Rykkeren er nu oprettet, og man kan bogføre den som sendt. Derefter vil det være muligt at se, at posteringen er hernede under med en status på sendt. Og igen, vil man så sende via systemet, trykker man send via e-mail. Endelig en sidste ting er lidt omkring indstillinger, som jeg lige vil fortælle lidt om, at man kan her ved at trykke gennemse, der kan man oprette et logo, så ens fakturer bliver pænere. Man kan putte noget firmainformation omkring telefonnummer og forskellige ting, og det bliver så indsat på fakturen, der bliver genereret oppe under logoet. Det var lidt yderligere. Jeg håber, det har hjulpet til at forstå, hvordan man bruger e-moms med fakturen.